Hej og velkommen til PHP-skolen. I dag skal vi snakke om, hvordan man laver et login og logout-system, som er fuldt funktionelt. Det fungerer på, at du først logger ind, hvorefter du kommer til en memberside. Du kan kun komme ind på den her memberside, hvis du har logget ind. Efter du er logget ind, kan du altid gå ind på den igen via linket, indtil du er logget ud igen. Altså, ligesom på et rigtigt membersite. Lad os gå i gang. Som du kan se, har jeg en tom side her. Jeg har placeret den i min PHP-mappe. For at lave det script her, så skal vi bruge 4 filer. En index.php, login.php, logout.php, members.php. Vi starter på index.php. Lad os starte med at lave vores formel, så vores users har noget, hvor de kan indtaste. Okay, så vi starter med en form. Form action. Action, den er lige med login.php. Og method, den bliver post. Post. Okay, så skal vi have et felt til username og password. Username, password. Input, type. Type, det bliver tekst. Og name, det er vigtigt, at I husker navnet, det får vi brug for senere hen. Det bliver user. Og input, type, tekst, navn, pass. Okay, lad os se. Det ser jo nydeligt ud. Og så skal vi selvfølgelig have en submit knap. Input, type, submit, value. Value, den sætter vi simpelthen til login. Value, det er bare, hvad der kommer til at stå inde i knappen. Det betyder ikke noget. Okay, gennem den her tutorial, så skal jeg forresten nok forklare det hele. Jeg skal nok forklare alt, hvad jeg gør, og hvorfor jeg gør det. Og hvis ikke det bliver forklaret lige med det samme, så bare rolig. Så kommer det senere hen. Alt skal nok blive forklaret. Okay. Som I kan se nu, så har vi så en flot... jeg har glemt at gemme. Som I kan se nu, så har vi sådan en flot form her. Det kan være, at vi lige skulle sætte nogle mellemrum ind. For øjets skyld. Sådan. Okay, vi har en flot formel her. Username, password og en login-knap. På index.php-siden, der skal egentlig ikke ret meget PHP. Det eneste, der skal skrives her, det er session underscore start, 2 kolonner, vores afslutningstegn. Det er sådan set alt, hvad der skal skrives her. Det her, det forklarer jeg senere hen. Vi går videre over til login.php. Den har vi her. Og vi starter vores PHP. Godt nok. Okay. Lad os starte med at sætte nogle variabler. Vi starter med et variabel bruger. Bruger, det er lige med det brugernavn, du ønsker. Det bliver i mit tilfælde fuldstændig tilfældigt. Jakob. Jakob uden stort. Det kan også være nogle store små bogstaver, hvis du vil. Og så laver vi en kode. Koden, den bliver test1. Vi definerer nogle flere variabler. Så laver vi en variabel, der hedder user. User, det bliver lige med false. Og vi laver variabel pass. Det bliver også lige med false. Det her, det forklarer jeg også senere hen. Det vil alt sammen komme til at slå klik til sidst. Okay. Vi starter med at tjekke, om der overhovedet er skrevet noget ind i vores felter, fordi ellers kan vi jo slet ikke gå videre med nogen proces. Så vi starter med if post. Nej, det er forkert. If set post user og set post pass. Ja. Det der, det betyder sådan set, at hvis der er indskrevet noget i userfeltet, det er det vi har her. Det er derfor vi gav det navnet. Og hvis der er indskrevet noget i passfeltet, så skal den her kode ske. Hvis det ikke er det, så skal den her kode ske.
Okay, det er sådan set dejligt enkelt. Og hvis der er indskrevet noget, så ændrer vi på variablerne. Det vil sige, at vi siger user. User bliver det samme som post user. Og parse, det bliver det samme som post parse. Og post user, det betyder sådan set bare det, der bliver indskrevet her. Og det jeg gør, det er, at jeg laver dem, eller ja, i de variabler her, så jeg ikke skal til at skrive det her i stedet for. I stedet for det her fremover, der skriver jeg bare user, og det er jo så meget nemmere. Det var sådan set det. Else, så får de bare en fejlmeddelelse. Echo, du skal indtaste et brugernavn og et password. Og så sender vi dem bare tilbage til index.php-siden. Det vil sige, at vi siger header, refresh, det får de 2 sekunder til, index.php. Det vil sige her, det er sådan set bare, at vi refresher siden, det gør den efter 2 sekunder, tilbage til index.php. Nej, det gør vi, at vi skulle sætte den til 3 sekunder i stedet for, hvis der er nogen, der læser langsomt. Ja, yeah, okay. Det var sådan set den første del, det var den nemme del. Okay, lad os gå videre. Okay, vi siger, hvad siger vi? Vi siger if user. Husk, user, det er det samme som står i feltet, det var det vi skrev her. Det vil sige, hvis der er indtastet noget, så kan vi gå videre her. Fordi så er user det, der står i feltet, ellers så er user bare lige med false, og så kan det ikke ske noget. Så kommer den her fejlmeddelelse. Så, hvis user er det samme som bruger, og pass er det samme som kode, så skal følgende kode ske. Hvis det ikke passer, skal den her kode ske. Okay. Forresten så er det en god idé lige at markere en sting, som man ved og kan finde rundt i det, så vi skriver lige her, indsættes det ønskede brugernavn. Det gør det også mere lidt læseligt for de andre, der læser koden. For eksempel jer. Her indsættes det ønskede password. Det er også meget nemmere for dig selv at finde rundt i det, så det vil jeg altid anbefale, at man gør. Jeg gør det også selv altid. Okay. Ja, okay. Så hvis user, det der er skrevet, er det samme som det, vi har skrevet her, det vil sige, det brugernavn, du har valgt, og pass, det vi har skrevet her, er det samme som det, vi har skrevet her, så skal den her kode ske. Det vil sige, at vi laver en session. Og det minder mig forresten om, at den lille tekst, vi har her, den skal stå på alle PHP-siderne. Det betyder, at vi starter en session, og jeg vil forklare det senere hen. Det bliver måske part 2. Det kommer ind på, hvor meget vi lige når her. Men lad os gå videre. Så session starts. Så siger vi, hvis informationen er rigtig, så siger vi echo. Du er nu logget ind. Derefter så siger vi session lige med bruger. Og bruger, det er vores brugernavn. Nu har vi kun et brugernavn, så det vil ikke betyde noget. Hvis vi havde en MySQL database, så vil den jo sige, så vil den så vise, hvilken bruger der var logget ind. Så kunne vi for eksempel sige, velkommen session, user kalder vi den her session, og så vil den vise, hvem der er logget ind. Det er sådan set ikke nyttigt her. Vi kunne lige så godt bare have skrevet, velkommen bruger, eller velkommen Jakob, men på store sites vil det være nødvendigt. Det er meget mere effektivt, og derfor gør vi det. Det bliver også nemmere for brugere, der ikke selv har skrevet det her, og ændre det. Så skal de kun ændre det her, og så vil det ændre sig over hele scriptet. Det er sådan set meget smart med variabler. Og så bliver du redirected til membersiden. Så vi siger header, refresh, 2 sekunder får de til det. Members.php. Members.php. Sådan. Ja, det kan være, at vi lige skulle gennemgå det. Så vi sætter vores brugervariabel Jakob, vores kode til test. Det her sætter vi til false, for at vi kan gå videre i tilfælde af, at der ikke er indtastet noget. Så hvis der er indtastet noget i begge dele,
så bliver user lavet om til det, der står, og variabel pass bliver lavet om til det, der står. Hvis der ikke er, så får du bare en fejlmeddelelse, og du bliver sendt tilbage til index.php. Hvis der så er skrevet noget i begge, så går den så videre og siger, hvis det, der er skrevet i userfeltet, er det samme som det, vi har skrevet her, dit brugernavn. Det, der er skrevet i passfeltet, er det samme som det, der er skrevet her, din kode. Okay, så vil den sige, du er nu logget ind, og den vil starte en session, plus du vil blive sendt videre til members.php, som er her. Og det kan vi godt lige nu afprøve. Så vi siger, nu skriver jeg bare et eller andet fuldstændig random. Login. Okay, det er fordi vi har glemt her. Vi har glemt at skrive noget her. Og hvis det her ikke er sandt, hvis brugernavn og password ikke er sandt, så siger vi echo forkert brugernavn eller password. Okay, og så siger vi redirecter vi dem. Det vil sige, at vi siger header refresh 2 index.php. Okay, nu tester vi det. Tilbage til index.php. Refresh. Jeg skriver noget random. Forkert brugernavn eller password. Og vi bliver sjovt nok ikke sendt tilbage. Løjerligt. Okay, jeg ved ikke lige. Lad os se. Header refresh. Det er fordi vi har glemt den der. Sådan der. Husk kolon. Tilbage. Skriv noget random. Forkert brugernavn eller password. Og vi bliver sendt tilbage. Hvis så beskriver det rigtige, hvilket var Jakob. Test 1. Du er nu logget ind. Og vi bliver sendt videre til members.php. Så kom tilbage til part 2, så viser det, hvordan man koder members.php, hvordan man koder logout.php, og hvordan man gør sådan, at man ikke kan komme ind på members.php, medmindre man er logget ind. Lige inden vi går, så skal vi lige gå tilbage til index.php, under password, feltet, ændre lige tekst til password, så kan man ikke se, hvad man indskriver. Det var min fejl. Se her. Hvis nu vi lige refresher igen, så kan vi ikke se, hvad vi skriver. Det er meget smartere. Men det her, det var PHP-skolen, og jeg håber, vi ses til part 2.